det er Lukas her. Vi spiller Minecraft. Ja, jeg håber, I kunne lide den sidste. Der var så med Niklas. Det er så mig den her gang. Han er her ikke lige nu. Han skal hjem efter den sidste video. Så ja, lad os bare begynde. Det står næsten. Hvis I synes, der er nogle ting, der godt kunne blive ændret, så kan jeg bare sige til, hvordan skal vi i seng. Ej, jeg kunne ikke nå det. Lidt lag, det var det samme med Niklas, så gør man bare det sådan her. Så, sådan der. Hvad var det nu? Yngste nummer. Boop. Færdig. Sådan der. Nej, det hjalp sgu da med Niklas. Han gik ud. Ja, sådan der, så er det næsten stoppet. Bare lige i starten sådan lidt. Hvad har vi? Vi har nogle gode ting. Lad os lave sådan et lille hul her. Jeg har fakler, så burde det ikke være noget problem med fakler. Ja, der er ikke nogen flere der. Hvad er det for en zombie hele tiden? Det er jo dag. Prøv lige rundt. Jeg ved godt, der er cool, ikke? Men der er ikke nogen der. Hvor fanden kunne det så være en? Det er ikke noget pis. Nej, cool. Nå, jeg skal noget fugt nu. Eller var der noget? Nej. Frem og tilbage hele tiden. Så har vi da noget cool. Det var selvfølgelig meget cool. Wow, der er meget. Jeg tror bare, det er vores minested, det her. Eller kulsted. Jeg gør lige noget. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Var det sådan der, ja. Sådan der, og så var det en længere op. Sådan der, så lægge. Det var nok lidt irriterende. Som man kan se, spiller jeg med headset i dag. Det er Turtle Beach P11. Jeg synes selv, det er rimelig godt. Det er selvfølgelig rimelig billigt. Jeg skal bare begynde. Lad vent lige, hvis jeg har noget træ, en karte. Ja, det har jeg faktisk. Ja. Jeg ved godt, man kan gøre det andet, men jeg skal alligevel bruge det så. Hvad var det? Nej, det var ikke sådan. Ja, det var sådan. Der og der. Jeg kom til at lave 4. Jeg troede, der var 3. Så hvis der er nogle zombier eller noget, så kan de ikke komme op. Så kan man jo bare ligge sådan der, og så bare lukke, hvis der er noget efter dig eller sådan noget, så man kommer ind i dit hus. Det er faktisk rigtig fedt sådan. Ej, det er lidt lort. Den fjerner jeg bare senere. Hvad er det for en zombie hele tiden? Der fik jeg et chok. Monsterjæger har dræbt en zombie. Okay. En zombie på et slag. Wow, hvor er god, var. Sikkert. Sikkert det er en taber, du kan ikke få noget. Ej. Så kan vi lave den der farm, som vi talte om sidst.
Så skal jeg lige hurtigt ned og lave et lille rum. Men ikke, det går lidt hurtigt, hvis jeg lige gør sådan her. For lige så kan jeg bare gå ned nu. Jeg kan godt lukke den hele tiden. Så skal jeg finde et sted med jord, eller så er jord på mig. Nej, så skal jeg lige ud og finde noget. Det her sted, det er fint nok. Det kan også ikke være jord hele tiden, vel? Wow, det er kedeligt at lave det her. Det er godt og kedeligt bare at hugge sten. Jeg ved ikke, at det er så stor. Så skal jeg bare lige op og finde. Så skal jeg lige bygge noget. Nå ja, jeg har jo mere metal, så hvorfor man ikke bare lave en til? Og den laver flere, sådan der. Så kan jeg jo bare lige gøre sådan her, sådan der, sådan så har jeg en ekstra, og så kan jeg lige gøre sådan her, det tager så bare sådan der. Så skal jeg lige lave en til, hvis jeg synes, at jeg har brug for det. Nå ja, gør bare her. Så får jeg da noget jord og noget træ, hvad taler om. Så er der bare lige noget, der dukker frem i stedet. Jeg hader det. Jeg lukker det med det samme. Okay, jeg glæder mig til om aftenen, så går jeg ud af jæger. Jeg skal bare lige have nogen. Nej! Ned med det hele igen. Kan lige hurtigt gøre noget. Jeg kan lige gøre sådan her. Nej! Endnu en fejl. Fejlagtige dreng. Kan ikke lave noget som helst rigtigt lige nu. Hvem sagde det? Okay. Så jeg skal lige mine færdig. Der. Skal den være sådan der, eller sådan der? Her burde der kun være vand, ikke? Nej, det burde faktisk være vand her, fordi så vil der være mere. Her skal der være vand. Og her skal der være jord. Jeg har 40 stykker jord, det er også rigtigt, ikke? Jeg gør bare det sådan der. Ja. Så ved vi det der, og her, og her. Så ved vi det her, det skal være jord, for det skal gøre lige sådan der. Så gør vi det sådan der. Fordi hvis der kom her, så vil det måske komme op og sådan noget. Det var lidt lort. Måske lidt overdrevet af mig, men cool. Jeg har ikke brug for noget. Finder det, jeg lige ikke har brug for, så det er lidt lort. Sådan der. Så skal der sådan der. Jeg går lige op og fylder den anden. Eller nej, skal jeg lige så godt gøre sådan her. Jeg kan lige så godt gøre det her op. Og så bare der. Og faktisk det samme her. Nå ja. Minecraft er noget af det fedeste, jeg kender. Sammen med Rust. Det føles mig. Ja, det lød mærkeligt. Det føles, hvad vi taler om. Faktisk var rimelig fedt, hvis jeg lavede min egen vandagtigt sted. Og så var det sådan her. Der. Og så der skal jeg også have en. Faktisk kom det godt, jeg lavede 2. Kun en, så bare lige ned med dig. Ned med dig.
Noget med dig, Lukas. Du kan godt, Lukas. Nej, fejl. Det var der. Sådan der. Skal jeg op og lave noget. Hvad er det med noget diamond? Diamond in the sky. Og så like diamond. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg var. Jeg kigger lige, hvor lang tid der er tilbage. Der er 5 minutter tilbage. Hvad var det nu? Jo, hvad var det? Hvad var det, jeg skulle? Nå, jeg skal nok det der. Så jeg skal lige sådan her. Der og der. Der er faktisk lige nok. Der er faktisk lidt over nok. Nej, det er der faktisk ikke. Jeg starter bare her. Og så her. Hende. Præcis det samme. Sådan der. Der er faktisk nok. Fedt nok. Nå, jeg er 369. Ja, hvor dum er jeg lige. Jeg tænker på dem her. Ja. Nå, så vil det også være nok. Hvad tænker jeg på? Sådan der. Så er jeg en lille farm. Måske kunne det være godt med noget lys dernede. Sådan så fik lidt lys. Det er det jo i virkeligheden, der er vigtigt med lys. Der. Og der. Sådan der. Faktisk sådan lidt fedt. Og jeg kan tage løb på det. Hvad dumt, men. Det er nok at spise. Se. Det er langsomt flot. Så kan jeg lave brød. Jeg kan lave 3 brød ad gangen, faktisk. Det er nat. Ja, det er snart nat. Jeg skal lige lave et jernsvær. Men så kan jeg spille lidt smart over for de der zombier. Bare sådan der. Skal jeg jo ikke bruge den derude. Det er sådan her. Der. Nej, bøffen kunne være rimelig god. Og så lidt ekstra svær ved siden af, og bøf her. Det er faktisk rimelig fedt. Jeg har faktisk måske rimelig fedt. Jeg har selv lavet det, faktisk. Jeg har så ikke set Niklas' endnu. Det er også rigtig fedt. Nu kommer der nogle zombier. Er der overhovedet sat zombier til? Nå ja, det er der jo. 3 minutter tilbage, så der har bare at være. Altså det er ikke fordi den stopper præcis om 3 minutter, vel? Men det er fordi vi ikke fået gjort det der endnu, så vi kan kun filme 15 minutter. Eller faktisk kan vi godt over, det har vi jo gjort med The Last of Us. Så det kan vi faktisk godt. Kom nu med nogle zombier. Hvor er de zombier? Jeg vil ikke blive væk fra mit hus, så jeg bliver i nærheden. Hvor er de henne? Det er rigtig flot. De der stjerner. En ko. Det var rimelig godt med noget mad. Hvor vi alligevel er herude. Kom her, din lille. Kom her, din taber. Sådan der, sådan så det. Gå lige i seng. Der kommer alligevel ikke nogen zombier. Jeg kan lige se, om jeg kan nå det nu. Nej, det var forkert. Skrevet faktisk også. Det skal være sæt. Og se, om det er en mærkelig måde at stave til. Fordi det må det være RRRH. Sådan for. Sæt. Wow. Jeg tror faktisk, det var alt for i dag. Eller for nu. Vi ses i næste episode af Minecraft. Der kommer måske også en sæson 2 af det, hvis I er glad for det. Så
Vi ses. Ha' det hyggeligt. Ha' det sjovt, ha' det hyggeligt. Så vi ses.